Bygningen her bag ved mig, det er observatoriet på Nørrevold i København. Det var her, tiden blev normal i Danmark. Gennem århundrede havde det været sådan, at når solen stod højst på himlen, så var klokken 12. Men selv i et lille land som Danmark, så tager det tid for solen at bevæge sig hen over himlen. Så når klokken den er 12 over Rønne på Bornholm, jamen så er der faktisk en halv time, til klokken bliver 12 i Vestjylland. Den 6. februar 1880 blev det imidlertid besluttet ved lov, at klokken var 12 i hele Danmark, når solen stod højst på himlen over observatoriet her bag ved mig. Men hvorfor var det egentlig nødvendigt at indføre samme tidsregning i hele landet? Det med, at klokken ikke var den samme i hele landet, det var ikke noget problem, så længe tiden først og fremmest var til lokalbrug, for eksempel til at vide, hvornår man skulle møde i kirken om søndagen. Men så kom telegrafen og jernbanen, og så blev det et problem. Fordi der lavede køreplanerne til jernbanerne, de sad i København, og de lavede køreplaner efter københavnsk tid. Og det betød, at hvis man skulle med toget, for eksempel fra Aarhus, og mødte op efter den lokale tid, jamen så kom man 10 minutter for sent, og toget var kørt. Det var det problem, man løste med indførelsen af normaltiden i 1880. Men folk skulle også vide, hvad klokken var slået. Derfor var det nødvendigt at hænge ure op rundt omkring i det offentlige rum. Sådan nogen som det her. Vi er på Trianglen på Østerbro. Og uret her, det er hængt op af firmaet Dansk Normaltid omkring år 1900. Så kunne sporvognspassagererne se, hvad klokken var. Men det problem, man løste i 1880, det var et dansk problem. Men kommunikation og jernbaner bevæger sig jo på tværs af landegrænser. Derfor var man også nødt til at koordinere tiden internationalt. I 1894 tilslutter Danmark sig det internationale tidszonesamarbejde. Så blev tiden lagt fast ud fra klokken i observatoriet i Greenwich ved London. For at få det til at passe, så var vi nødt til at flytte den danske tid nogle få minutter igen. Men så er den også lagt fast siden.